Ja, aber klar, sehr früh. Ja. Wir werden alle busken. Ja. No, sie finden einen Grein, oder? It's not glad to do there go. Volle vand. Ja, volle vand. Volle vand i drik. Ja. Yeah. Du drikker det der. Det var da godt. Der er mere vand der. Ja. Yeah. Ja, yeah, du skal drikke noget vand. Der er mere vand. Ja. Ja, så er du ved at være frisk. Ja. Så er du ved at være frisk. Hvad? Er du ved at være frisk? Hvad? Skal vi flyve nu? Du er bare ikke rigtig klar til det endnu. Nå, ja, så skide mig ned af fingeren der. Der må du snart være klar. Så var den der væk. Fedt.